videoen. Iskoldt. Vi snakker lige om, du skal give os nogle flere subs. Ja, det tænker jeg også. Må jeg gerne være med i videoen? Jeg elsker din video. Det er den største fan nogensinde. Der er aldrig nogen, der er større fan af mig. Iskoldt. 100 p. Altså drenge, og velkommen til episode 2 af Minecraft Survival Multiplayer. Hej, jeg hedder Daud. Ja, Og, vi snakker med Davud og Muk13. Jeg kalder dig Mark. Nej, for satan, glem det. Jeg kalder ham... jeg kalder ham Jord. Hvad kalder du ham? Jord. Hjort? Nej, Jord. Du er en Jord. Vi aftalte. Nå, ja, undskyld. Okay, jeg er i gang med at lave min... Eller vi er i gang med at lave... Eller, jeg er i gang med at lave min farm. Etagen under mit hus. Farm, Nå, nej. Hvad? Det var virkelig dårligt, bare glem det. Det var det. So funny that I forgot to laugh. Prøv lige at smutte Okay, din... jeg slå dig. Ups. Undskyld. Nå, Nej. Du skal slå mig? Er det Nej, jeg dør. Sut. Oh my god. Du kan bare skrive skrådstræk back, så kommer du derhen, hvor du er. Nej, det kan jeg ikke finde ud af. Eller bare TP. Ting. De ligger derovre i hjørnet. De skulle bare Du skal fucking sætte dem i rækkefølge igen. Lev med det. Du skal bare ikke fuck med mig, mand. Tak. Hvis du fucker med mig, så kommer jeg hjem til dig og fucker Jeg med gik dig. ned, jeg døde også nede i mine. Jeg troede, du lagde noget vand, så man kunne hoppe ned. Selvfølgelig gør jeg ikke det. Hvorfor? Mine er ikke engang færdige nu. Du skal jo ikke... Oh my god, jeg har glemt at sætte tid. Hvis jeg bare 20 år slutter vi. Ja. Jeg er sådan optaget 10 minutter nu. Er det en fakkel, mand? Oh my Jeg er god. faktisk 10 minutter og 3 sekunder, 4 sekunder nu. Har jeg optaget. Jeg keder mig. Du keder dig. Det lyder fedt. Det lyder hygge. In Denmark, we like to hygge. Ja. We like to sit over couch and eat candy. Bamse Very fun. juice. That's so funny that ja. Bamse juice. Du kender Bamsejuice. Bamsejuice. Bamse. Prøv at høre her, Davud. Hvorfor have hjælper tak du for egentlig bamse? mig? Det ved jeg ikke, jeg keder Har mig. du ikke noget selv at lave? Nej, Iskoldt. måske. Det kræfter med køligt. Ja, Derudaf. Solbriller på min. Ej, det er sikkert bare copyright på den musik, jeg synger, fordi... Du synger så godt, Jonse. Jeg synger så godt, og melodien er der også, og... My god, skal jeg fucking Jonse. penetrate dig, mand. Nej, Din abe. nej, Jonse. Shhh. Nu skal jeg til at også sætte mit lort... Nu nakker jeg dig med min hakke. bare roligt, jeg har ikke taget noget, tag det roligt. Prøv at høre her. Prøv at høre her. Jeg mistede ikke min levels, da jeg døde. Kom her, Janse. Men Ja, jeg har mistet min levels. Nej, jeg gjorde jeg, lol. Jeg havde fucking Jeg glæder mig til at høre min Kom her, sexy Jens. voice. Kom her. Kom her. Hvad? Kom her. Jeg glæder mig til at høre min sexy voice. Nej, smut. Nej, kom her. Jeg Get- flækker dig. Get away from me, bitch. Jeg kommer. Fucking flæk din mor. Janse, Nej, skrid med dig, mand. kom her. AIDS-barn. Kom her, Janse. Nej, smut. Slå mig lige. Skal jeg slå dig? Ja. Det er det. Det var bare ulækkert. Kont. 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 Nej. Glem det. Du kender Bamsejuice. Du kunne da godt tænke dig en gammel mongolbenzin. Ja! Åh. Det her er ligesom en faggot-grov. Så. Jeg elsker faktisk mongolbenzin. Det smager Jeg kraftigt. elsker at lugte til benzin. Ja, benzin, det... Oh my god, jeg elsker at lugte til det. Det er... I lyder bare som sådan fucking... benzin, mand! Hvor vi skal ind og trække igen, må jeg dufte til benzinen. Ligesom jeg er på stoffer. Nej, helt seriøst. Jeg mener, jeg laver ikke engang sjov. Jeg burde han sniffer benzin i weekenderne. Jamen, benzin er jo heller ikke så skide. Hvordan hvis... Det er derfor, at Davud skal arbejde på en tankstation. Hey, guys! Det er min kæft, det er min Nu største. kæft, mand, for fanden! Jeg har også en fætter, ikke op. Han hedder Kraus til FIFA, han er sådan en faggot, ikke op. Det er sådan fakt, ikke også? Vi skal bare vi. Han er rigtig klam. Han er rigtig klam. Piller han næse. Piller. Han er What så the klam, at fuck? spiller World of Warcraft. Det er kraftigt med Nubit. Wow. Læk. Okay, drenge. Vi har fået bygget vores hus færdigt. Men sengen står udenfor, fordi Wow, det er så fucker. smukt. Så i huset Jeg her, har ikke også? Færdigt. Huset er så Jeg smukt. kanter på mine videoer, så der ikke kommer noget ud. OBS. Prøv lige Ja. at overveje det her. Det her vindue, det giver bare udsigt.
liv til et træ. Vil du godt lige kigge på mit Nå. hus? Og her har vi taget. Det er også Her bare har vi smukt. gravet helt hernede. Jørgen ser ned til mig. Jeg ser ned til dig. Skal vi lige prøve at se, hvad David går og laver? Ja, Jeg gør det sgu meget. Han er i gang med et hus. Det er kraftigt grimt. no shit. Oh! Jeg kan ikke se dig. Oh my god. Så til. Din fucking racist. Skal du kalde mig en shit? Er der nogen, der har En sand? shit, ej her. Er der nogen, der har sand? Ja, my god, David. Du bor sådan rundt om sand. Jeg kan ikke finde sand. Ja, det var han godt. Du spurgte også bare mig, Jon, så donerer du ikke lige David the new Einstein. David Einstein. Hvor mange var det nu, man skulle? Hvordan var det nu, man lavede en bue? Jeg kan fandme ikke huske det. Einstein. Mongolbenzin. Og så har vi også fået lidt orden i vores ting her, så vi kan smukke. Hvordan er det, man laver en spade? Din mor er en spade. Get fucking wrecked nu. Jo, godt, han har taget det. Jeres generation er en spade. Try it, mate. Er min generation en spade? Ja. Bad boy boober. Jeg håber Hvordan er det, at lave en spade? Eller Jeg skov? tror, det er min egen generation. Prøv at kigge her. Sådan der. Man skal kun bruge én. Hvad er det, den her? Skal man bruge en faggot til at bygge For fanden der Bob Dylan. Man skal bruge din mor. Pas nu på, at du ikke bliver for bad. I know. You know that shit? Alright, mate. You know that shit, mate. Legit. Alright, Elmer boy. Jeg skal ud og mine noget andesite bagefter. Andesite. Jeg har meget noget diorite. Det er alright. Tror jeg mener. Jeg mener dig. Fucking Jons, jeg tror vi har fundet den samme mine, fordi jeg har også fundet en mineagtig. Kont. Du skal ikke tage mine miner. Jo, det skal han. Der har han fået lov til, Jonas. Har han ikke det? Folk, der tager mine miner, de burde skydes. Nej. Nej. Skyd mig med en Nej. jord. Jonas, fat det. Nej. Prøv at høre her. Nu skal du være sød. Shh. Skal jeg skyde dig? Nej. Ja. Nej, vel? Så hold kæft. Skyd mig med en jord. Hold du kæft, David. David, hvad er der med dig og Hjorte? Det ved jeg ikke, de er så cute. Jeg burde faktisk du burde kalde alle dine subscribers for Hjorte. Nej, jeg kalder dem for Albert. Nej, jeg kalder dem for Albert. På grund af, at jeg har en skildpadde, som hedder Albert. Jeg burde kalde min for super awesome dudes. Det er altid noget, at når du har en skildpadde, så ved du altså, at den ikke løber særlig langt væk. Nej, altså, det er ikke en rigtig skildpadde. Det er ikke en rigtig skildpadde. Den er Og simpelthen forkert. Det er fucking wreck nu. Skildpadden er forkert, helt ærligt, drenge. Hvordan er det, stopper regnen? Sådan. Yes. Hvad fanden var det? Nej, det var 3, jeg skulle hente. Kom nu, son! Det er Sådan. serveren Det er sgu da ham, der MSN. Leverkusen spiller. Det er serveren MSN. Det kalder jeg den. Wow, what the fuck? Kæft, det er et fake navn. Fuck, mate. Oh my god, mate. Elmer boy. Prøv at høre her. Det bliver så smukt, at alle folk elsker det. Hvorfor kan jeg ikke sætte noget der? Det kunne jeg godt nu. Jeg skal spille til at skåle om lidt, tror jeg. Kont. Det skal jeg ikke. Det skal jeg heller Hvem ikke. der har brugt mest tid på serveren? Jonse, Ja. David. Og så David. ved jeg ikke, og så ved jeg David. ikke, ved jeg- David. Er det Miller eller Mark? Luke. Jeg har sådan været inde på den 3 gange. 2 gange. Okay, Miller, han har vist filmet en masse episoder. Ja. Fordi han var hjemme hos sin farmor. Jeg fandt diamonds. Prøv at høre her, han var hjemme hos sin... Hvad fanden sker der, mand? Jeg er død. Hold nu kæft, Miller. Nej, du skulle ikke død. Du er ikke død. Glem det. Er jeg ikke død? Nej, du er ikke død. Spørg dig selv. Spørg Nå. dig selv. Sidst. Fucking racist. Skal du være racist? Ja, hvorfor ikke? Tror du er noget? Sometimes racister er racister. No shit. Det er det rigtigt nok. Se, han er også racist. Jeg er ikke racist. Jo, du er. Nej. Lad liv. Det er jeg ikke. Jeg købte Christian Benteke. Eller, jeg kalder ham Bentank. Du sagde, du Min købte ham. yndlingsfodbold Du købte ham. Du sagde, du købte ham på grund af, at han er sort, og så er han på markedet. Hvad?
Hvad? Racist? Det er faktisk Racist confirmed. Sidst. Bare tror at du er noget, fordi du spiller FIFA. Hvad? Prøv at høre her. Skal du være sød? Nej. Prøv at høre her. Jeg er bad boy. Bad boy Bubba. Der er din bubba. Der er din hvad? Mor. Bad boy. Prøv at høre her. Janse voldtager det er... Det lyder så meget bedre, når Jørgen siger det. Prøv at høre her. Prøv at høre her. Det er ligesom din intro. If you want to look sexy like this guy. Du har lavet den om. Du har lavet den om. Det var fordi jeg glemte filen, røg lige pludselig, så fandt jeg den tilbage igen. Nej, men nu kan man høre, hvad du siger. Fuck Nej, men det er da du siger et eller andet, og I will probably rape you eller sådan noget. Det kunne jeg godt lide, men nu er det bare gone. Nu kan man høre, hvad du siger. Det kan jeg ikke lide. Det er meget bedre uden lyd. Ej, det er det, hvor der Så er det ikke engang løgn. Sammen med din mors video. Porno. Så sjovt. Jeg føler mig så sjov lige nu. Det er godt. Det er du bare overhovedet ikke. Du er så unsjov, at jeg er for godt to laughed. Det er fedt. You got no friends. You got no crown, mate. You got no friends. You got no hjortes. What the fuck, David? Det er sgu ikke. Jeg ved ikke, hvad fanden der gav med den dreng. Hjortens hjerner. Du skal bare ikke wannabe mit navn. Det navn, ikke også? Okay guys, okay guys, mate, jeg vil lige så få lavet det her gulv her, ikke over? 99 engelsk. Så, hvad får du i engelsk, David? Minus 20? Jeg får ikke engang karakter nu. Jeg fik faktisk en del over middel. Jeg fik faktisk på gennemsnittet, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Over mig, jeg over det. Jeg er meget stolt af, at jeg fik gennemsnittet, fordi jeg har regnet med at få langt under middel. Ja. Fordi jeg er bare mongol til engelsk. Just look at me. I am very good at English. Altså, hvad er din yndlingssang? Hvad? Hvad er det? Min yndlingssang, det er Bamse Juice. Ja. Min er hjortejuice. Hvad? Min er Fuck, David, prøv at sige en sætning, der giver mening. Hjortejuice. Kender du ikke det? Den der sang? Jeg har sgu ikke lige hørt om den. Jeg har heller ikke. Jeg har hørt om din mor. Jeg har hørt om mange sange, men lige den tror jeg har glemt. Nu står han sikkert, nu kaster han sikkert sin controller på gulvet, og så råber han, fuck det lortespil, mand! Fuck yeah, EA! Fuck yeah! Det er da rigtigt nok. Yeah, fuck. Det er derfor, jeg spiller Minecraft lige nu. Har I hørt noget med, at EA de laver orange, eller hvad hedder det? Pink kort. Ja. Jeg har ikke forstået det. Det passer meget med deres farver. Kraften med nogle flok bøsser. Nogle flok bøsser, ej. Du er simpelthen så god. Jeg er god, og så bruger jeg gør. Du sproger den like a legend. Sproge like mother knippene i Legend. Ja, for den gav mening. Ja. Mother knippene dyr! Den mening gav bare sætning. Prøv at høre her. No mening. Hvad sød. Prøv at høre her, drenge. Yes. Er der ikke nogen af jer, der joiner GTA senere? Vi skal lave noget funny moments. Nej. Prøv at høre her. Nå nej, du har også Xbox. Skal vi tage en wager? Ja, meget dig. Jeg spiller ikke mod tabere. Om din mor. Nej, jeg spiller heller ikke mod min mor. Har I GTA til PlayStation 3, der har jeg. Hvad? Har I GTA til PlayStation 3? Det har jeg også, men min PlayStation 3 er gået i stykker. Den er bare muchos gone. Den er ikke så meget værd mere. Jeg overvejer at sælge den på DBA. Ja, jeg vil gerne spille PlayStation, GTA, PS4. PlayStation, GTA, PS4. Nå, det gør faktisk meget mening. Det lyder kraftedeme godt, det gør. Jeg vil gerne spille PlayStation, GTA, FIFA. Er det ikke det, han sagde? Nej, jeg sagde, jeg vil gerne spille PlayStation, PS4. Tony Fischer, de har bare GTA og FIFA til deres PlayStation. Ja. Ej, så er der også dem der ikke kender FIFA. Og bare, hvad fanden er det? Så er der også dem, som spiller PES. Nej, det er Roberto. Det er Roberto. Der er andre Roberto. Robertus.
Nå, ham der er rigtig sur Carlos. over at FIFA eller sådan noget. Nå, Satiro Roberto eller sådan noget. Ja, sådan noget der. Han er en kont. Ja. Bare for at være med på beatet, han er en kont. Ja. Helt ærligt, kont. Kont. Se Kun- Emil. Take it. Yes! Lad os knæppe hans mor. Nej, det gider jeg sgu ikke. Hun er jo pædofil, hvis... Ja. Ja, altså. Jeg overvejer måske, når jeg bliver 14, nej 15, ikke også? At Om få jeg en... Om et år, ikke også? Så bliver jeg 15, ikke også? Så overvejer du... Så over der at blive gift. Så overvejer du at få en ven, eller hvad? Shh, shh, nej. Nå. For fanden i helvede! Jeg faldt ned i et hul. Du vil ikke have venner her. Det kan godt blive rigtig svært. Et frækt hul. Du bliver meget ensom, når du bliver voksen. Jeg har ingen venner, så jeg fejrer jul alene. Min familie kan heller ikke lide mig, så... Det lyder sgu Nice. meget til mit liv. Nej, rest in peace. Nu er Mark kommet til det stadie, hvor han begynder at disse sig selv. Det kan jeg godt lide. Og Det er bare dejligt. Priory Team. Private team. Hvor er det overhovedet, I får det fra? Mark Cry routine. Jeg Mark Cryer every time. Jeg får det for Spoodermin. What the fuck? Spoodermin? Budapest? Are you fucking kidding me? Mark kan lide. You are a con and you know that shit. Nope. Jeg ved sgu ikke, om vi kan nå at afslutte den her episode her. This moment Yes. are own. Yes. Jørgensen, du har cirka op til Nå, 15 altså. minutter. Hvad siger du? Okay! Op til Jeg 15 vil gerne afslutte den her video, lige snart de faggots, de fucking holder sin kæft. Prøv at høre her, prøv at høre her, prøv at høre her, prøv at høre her, prøv at høre her. Mark, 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 Nej, Mark, nej! Mark, Mark. Hvad? Hallo Mark. Skal vi tage en wager? Nej. Køb en Xbox. Fordi, mening. Ja, jeg har allerede en Xbox. Prøv at høre her, du er en kont. Du viste egne. Ikke bøsse. Ikke kont. Prøv at høre her, du er en kont. Prøv at høre her, du er en kont. Nej. Prøv at høre her, du er en kont. Prøv at høre her. Oh my god, der er nogen, der spammer mig. Det er nederen, for I kan også høre det. De spammer ikke, de spammer dig. Ej, hvor er du klam, mand. Davud. Davud er bare en hest. Nej, jeg er ikke en hjort. Davud, han er en hest, som ingen helt kan lide. Jeg er en hjort! Prøv at høre her, Davud. Get alive. .dk. Og sådan er det bare. Jeg er en hjort. Nej, Jo. nej, du er en hest. Davud, hvad er det med dig og hjorte? Jeg tror, du skal til psykolog. Hvor Mark? Mark, han er gået, tror jeg. Nej. Jeg hørte selv bare min egen optagelse. Nu skal ikke, om man kan. Hold da kæft. Upload den og så bare se den 300 gange. Ja, jeg har fået 300 afspilninger. Det er ikke Viewbot, det er Markbot. Ja, Mark burde faktisk lave. Så lave 600. Prøv lige at overveje at have 600 kanaler. Og så bare like alle ens videoer. Oh my god. Jeg tror, man kunne finde mindste. Hvad? Så man har 600 afspilninger og 600 likes. Ja. Det var fucking godt. Altså, ikke like. Og 600 abonnenter, man vokser aldrig. Nej, der kommer en eller anden dude, der ikke ved, hvad fanden du er. Subscribe to me, and I will subscribe to you. Subs for subs. Ja, jeg havde også nogen. Det er da hygge. De er kraftigt muligt godt. Ja, nu tror jeg er ved at uploade, og så vil jeg redigere. Jeg er først ved at redigere, så selvfølgelig uploade. God, mate. Mate, are you fucking Mit legitimate? hus ser ret mærkeligt ud, men This moment, I own it. jeg ved ikke om det er et hus længere, men Dit hus. Det er ikke et hus, det er bare en kasse. Det er sjovt, Nej. for det er alt vel i Minecraft Nej. på en måde. det er en cirkel. Det er en cirkel. Ja. Du er simpelthen så pro, at du laver cirkler. Damn. After med badass. Jeg lavede en video, hvor how to make cirkler i Minecraft. How to make circles in Minecraft? Ej, Yes. cirkel, det skal være lidt dansk over en, så alle forstår. Vi laver en det julekalender. Nej, how to make cirkler in Minecraft. How to make the circles in English? Nej, Okay, det var måske rigtig fejlet det her. aha. Forstår godt, This Jonas. moment, you got no friends. You got no Jonas. You got no hjort.
Prøv at høre her, du. If you want some, I'll give it to him yours. If you want some, I'm if you more. want some, I'll give it to you. Ja. Hallo? Nå, ja, drenge. Ja, jeg tror vel egentlig, vi er færdige for den her gang. Jeg tror, jeg bygger det sted, vandet skal komme fra i... Eller off-cam, så lyder man meget professionelt nemlig. Så, ja, jeg bygger det off-cam, og så får I lov at se, når vi planter alt vores crap. Hej Jonas. Farvel, subscribe til min kanal nu. Gå hen, link i beskrivelsen. Ja, husk at subscribe til min anden kanal og den her kanal, så det vil gøre mig meget, meget happy. Nej, min kanal, Muk13. Og lige Du skal gå ind og unsub Muk13 og unsub... Du husker lige vores kanaler, ikke? Jo, husk at unsub til Muk13 og Davud Gaming. Ej, come on. Vi ses, hej drenge. Kan I have det rigtig godt? Hej.